liter. Slap dog af for helvede. Du tager dine negler. Skal jeg hjælpe dig? Nej, for helvede. Tror du, det er idiot? Det dumme svin. Hvad for var det, du kaldte mig? Jeg kaldte dig dumme svin. Det kaldte mig dumme svin. For dig, jeg siger, hvad jeg vil. Hey, nej, du bare. Hvad så? Ud af alt. Okay, du er lige så. Nej, mand. Hvorfor så?